Hvorfor? Det irriterende, at det altid skal sætte sig helt op af vores bagage, når vi står her ved at bestille lækker mad. Lækker oksekød med hvad hedder det? Der er lidt løgblanding og lidt con queso ost, og der er lidt salat og lidt creme et eller andet i. Og så er der de der sataner over ved vores bagage evig og altid. Men udover det, så er vi ved at forlade Guatemala, hvor vi lige skulle ind over grænsen fra Honduras for at komme med båd til Belize. Fordi båden fra Honduras sejler ikke i dag på grund af, at vi har et shitty fucking lortevejr. Så endnu en gang så lidt pres over vejret. Men nu skal vi have god mad.